er den 17. februar 2023, og jeg er oppe i mit sommerhus. Og jeg har lige været her. Og vi har spillet. Det er den 12. januar 2024, og jeg har lige været på skitur med min klasse. Ja, jeg er begyndt at lære meget bedre at kende. Og jeg kan... Ja, 18. januar 2024. Jeg har lige været i biografen med... Vi sad på højbænken ved Rådhuspladsen. Og jeg talte en masse, og det var virkelig, virkelig hyggeligt. Det er den 27. januar. Nej, 28. sorry. Og jeg har overhovedet ikke sovet. Og jeg ved heller ikke, hvad fuck der sker. Jeg føler mig virkelig forventet. Jeg ved overhovedet ikke, hvad der sker.